Nej. Ja, du har meget store skuldre. Okay, skal vi gøre... Hej Elsa! Hej Elsa! Velkommen til den her. Nej, vi venter lige, fordi der er pause, så kommer vi lige. Nå ja. Okay. Ja. Hej Elsa! Og velkommen til min kanal, og velkommen til den her video. I dag, der er jeg sammen med de her. Ja, Mille, og når det skal bare lige sige, vi går i klasse sammen, os alle sammen, yeah. På Next. Ja, det er så Smilla. Med to eller. Og Mille med to eller herovre. Jeg har et stumt D. Videoen den er betalt og sponsoreret af pearlwax.dk, og tak fordi I gad at sende mig det her voks, så jeg kunne lave den her sjove video med de her to mennesker. Kildet! Vi kommer simpelthen til at finde på tre spørgsmål eller sådan noget der, som vi så skal stille hinanden. Og dem, der så får det forkert, skal så have vokset ben. Ilo, hun gør det med til gymnastik, og jeg går ind. Jamen, de er jo alle sammen smidige! Årh! Vi vil lige finde vente til, at voksen... vi vil lige vente til, at voksen den er blevet opvarmet, og så vil vi bare begynde med videoen. Yeah. Nu er voksen simpelthen blevet, hvad hedder sådan noget der? Varmt, klar. Nogle spørgsmål. Så mit første spørgsmål, det er, når det var, jeg begyndte at gå med min far øjenbryn. Det har han sagt til mig. Det var 6. klasse. 5. Det var slut 8. Start 9. Det var lige slut 8. lige før sommerferien. Nå, det var fordi, du begyndte at gå med make-up der. Ja, der begyndte jeg, ja, sådan 5. 6. klasse begyndte at gå med make-up der. Ja, det er også den, jeg har misforstået. Jeg smiler mig til det på. Ej! Jeg skal lige siges, at jeg har ikke sådan barberet ben i et halvt år nu, så måske jeg skal det ikke være så meget. Er det meget varmt? Nej. Er det varmt? Hvad er det, jeg har sagt ja til? Ja, sådan der. Okay. Og du skal bare lige se. Jeg gider ikke hans fødder. Ja. Næste, det er... Hvor mange søskende har jeg? Jeg har faktisk sagt det. Hele søskende. Jeg tror, du har... Jeg tror, du har 2. Jeg tror, der er 3. Mille har ret. Ja! Jeg har ikke to. Jeg har en stor, stor, stor bror. Hjælper det her? Det er sådan noget ulækkert fedt. Hvis du kan gøre... Hvad du gør egentlig? Jeg købte den engang sådan der for 7 kroner på Wish eller sådan noget der. Det er faktisk ret bedre. Det er varmt. Ja! Hihi. Det gør allerede rundt. Vennerne! Mille! Så er den lige tør lidt bedre. Så kan vi lige lidt fortælle sådan omkring vores historie omkring hinanden. Så vi går alle sammen på Next, og vi går alle sammen på Media Design. Mille, hun kom lidt senere ind i vores vennegruppe, vil jeg sige. Mille, vi gik sådan sammen for sådan... Du kom hjem til Amanda, ja. Og jeg. Så var jeg sådan, jeg var lige sammen, ja. Jeg var lige sammen, ja. Jeg kaldte, og så er det bare sådan... Det var sådan, jeg kan huske, at jeg var sådan nede i køkkenet dengang, sådan. Og så sagde jeg bare sådan, hej til Mille, og så skulle vi jo Tivoli den dag. Ja, men det var Tivoli, hvor det var, det var, ja. Det var egentlig sådan starten på vores venskab, vores Mille kom. Nå ja, det var faktisk det var engelsk. Til engelsk. Engelsk? Ja, en gruppe sammen. Det var du også skulle sidde og læse op for jer. Nej, du sad, hvor du tjekkede rundt med folk. Hvor vi skulle være ældre og alt sådan noget, og hvem... Ja! Nu er det vist tørt. Du skal ikke vide mig. Jeg sveder helt. Det ved ikke, som om du tog noget af. Ej, prøv lige se Anders' ben. Spørgsmål er, hvor mange følger har jeg på min gymnastik Instagram? Sådan cirka. Den, der kan komme tælles på. 6,341. Hvor mange tror jeg, du har? Jeg tror, du har 4.611. Altså, du tælles på. Jeg har 6.311. Jeg har været op på de 6.350, men fordi jeg ikke er så aktiv for tiden, så... Du har allerede sådan perf-aktiv. Nej, så er vildt grønne ben, fordi sådan efter cheer, så er det bare... Sådan den ikke sporty gymnast her. Vi har en cheerleader gymnast. Så. Så.
Vi skal vi snakke om noget andet, mens den her gang, vi laver sådan et hurtighedsspil eller sådan noget der. Jeg er meget, så det er sådan en konkurrencemenneske. Så derfor, så jeg føler i hvert fald mere for sådan vores vedkommende, det var sådan mere i Tivoli. Ja. Hvor der vi begyndte at snakke lidt mere sammen. Det var det der hurtighedsspil, der råbte jeg bare, ja. Råbte alle. Ja, jeg gør. Så bare venter. Men mig og Mille, vi kommer ud fra København. Ja. Jeg kommer fra Møn, og hvis I ikke ved, hvor det er, så er det på Sjælland. Altså, det er Møn til Klint, hvis I kender det sted. Så er det Vordingborg og Næstved. Nede ved Lalandia og Lolland. Og... hvor kommer du så fra? Jeg ved ikke engang, om du er inde i billedet, faktisk. Jeg kommer jo helt op fra Nordjylland af, for en lille by, der hedder Frederikshavn. Sådan helt op ved Skagen. Jeg tror, det er 45 minutter fra Skagen af. Der bor jeg. Jeg har lyst til donuts. Skal vi gå i Føtex bagefter? Jeg skal lige være deroppe og have en pakke. Kameraet det gik ud, men Smilla blev vokset, og det gik slet ikke op, fordi Smilla hun er vant til det. Men det er i hvert fald min søsters spørgsmål, og mit spørgsmål det er, hvor mange hele søskende jeg har. Skulle jeg lige bare. Jeg tror, du har to. Jeg tror, du har en. En hel. Ja! Og så har jeg to halve store søstre. Det dufter det der limpistol eller sådan noget der. Anders og jeg har været ude for at fotografere i dag. Vi gik nemlig væk fra alt. Det gjorde vi også. Vi gik bare længere væk. Så de børneagtige var sådan, vi gik længere væk. Min far stakker en dyb far. Ja, det skulle jeg også til at sige. Er du klar? Den er varm, den er varm, den er varm, den er varm. Mille, hvad for en skole kiggede du på, da du var på Møn? Jeg startede med at gå på stigeskole, og så flyttede jeg til A-skole. En kostskole. 9. klasse, der skiftede jeg skole. Ja, stigeskole, det var fandme et lukkum. Jeg havde bare det sidste år i 9. klasse på Bogø kostskole. Der efter det, så tog jeg så på sommergymnastik efter skole. Der er efterskolernes dag 24. september fra klokken 1 til klokken 5. Så hvis I gerne vil komme og se mig lave min gamle opvisning, så er det klokken 1. Vi bor på skolehjem. Bispebjerg håndværk og skolehjem. Det er et ret fedt sted, tror jeg faktisk. Det er ligesom at være på efterskole. Ja, i hvert fald når der er nogen på ens alder, og man kender nogen. Jeg har selv været på efterskole, så vi kender godt lidt til. Jeg har overvejet, hvor mange hår jeg har på mine knæ. Jeg vil ikke det. Jeg vil ikke det. Og far, jeg elsker det. Sådan der vej. Det gør ikke det her, fucking. Vi tæller til 3. 1, 2. Okay, så det næste, den næste, som der skal stille spørgsmål, det er... det er Smilla. Hvilken sport er godt vel på landsholdet? Åh, oh, Tia! Okay! Det er på i hovedet. Jeg vil blive sådan en vokser. Og jeg vil godt lige have, Smilla, hun lige skal fortælle om en af sine... Så er du klar? Ja. 1, 2, 3. Ja. Lidt længere. Næste spørgsmål er, hvor længe har jeg gået til gymnastik? Jeg vidste, det spørgsmål var velkommen. Ja. I 6 år. Og du går til din 9 år. Hvad? Du er 7. Og så står det jo lige. Før skal du sten, saks, papir. Hvad er den første, der er sådan lidt? Ja. Sten, saks, papir. Altså bare... Nu går vi over reglerne. Nu giver vi... Der er også en ordentlig smæk af det her på begge ben, du! Okay. Skal jeg det? Jeg skal ikke have samtidig, hvor jeg allerede har fået. Skal vi lige dog ikke smæk? For det er måske en... Åh! Se! Nej, men der er bestemmer! Hvad? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Stop! Stop! Au! Au! Det var rigtig langt! Åh, jeg er ikke helt... Det tog 2 år! Jeg elsker det! Det blev ret fascinerende! Hvor mange knogler har jeg brækket i hele mit liv? Jeg har 3 knogler. 2. Ej, 6. Brækket. Jeg har brækket 0. Jeg har tændt for. Mille, kom så. Ah, fuck, det er varmt! Ah, det er varmt, Anders! Jeg har sådan en nave lige der, tror jeg. Anders, vi skal lige torere bare hinanden, I gør. Au! Au! Mille, vis dit ben. Hiv, Anders, hiv! Jeg vil ikke lade sig close-up. Jeg tror, jeg vil have et minde. Okay. Ja. Her er mine hår. Jeg ser dem. Det er nogle klip, hvor jeg ser cheerleading i. Ej. Jeg har været i Ruggets. Det eneste cheerleading, har du ikke sagt. Hvordan, hvad så, hvis vi ikke ved det? Det ser sådan noget gladsaxe cheerleader.
cheerleading. Gladsaxe cheer. Nu finder lige så. Ja. Jeg ved det, i Gladsaxe og Gyngemose Hallen nogle gange. Ja. Det er jo senest, jeg har lavet. Wildcats. Foxy, okay. Fordi det ved vi jo også lige så. Skal jeg vokse? Skal vi begge så vokse? Begge så tager den på knæet. Og, så nu tager vi bare lige på der, hvor der vi har allermest hår, altså ved knæet, fordi det har man alt. Så har man ikke altid mest hår der. Du blev stille, Anders. Står der med min hår? Bare mærk min hår. Ja. Mine fingre. Anders, det er så dat. Do not do this at home. Men i hvert fald, jeg bare kan sige tusind tak til, til Pearlbacks.dk for at sende os det her, eller sende mig det her, så bare vi kunne lave den her video. Jeg kan sige tusind tak, fordi I gad at være med i dag, I to. Det var så hyggeligt at have med. Yeah. Så har Mille en YouTube-kanal. Nu kommer endelig for noget til at sige det. Det var ventet på gennem hele videoen. Jeg har lige smidt, og den kommer til at stå ned i beskrivelsesboksen, og den kommer også til at stå lige her på skærmen. Og jeg har blogget sådan lidt bag det her meget kort. Ja, så hvis I godt vil se sådan en behind the scenes, så har den lige ind på mit kanal. Altså, det er ikke særlig meget, jeg finder, fordi min kamera er sådan lidt. Men så I kan også godt se en skoledag på Next eller sådan noget der. Og så rigtig meget med i den. Ja. Kan også se den, hvis I har lyst til det. Milon har sådan en Instagram. Jeg har to. Milon har to, de kommer også til at stå ned i beskrivelsesboksen. Milon har også en Instagram. Ja. Og den hedder? Smilalipner. Kommer selvfølgelig også til at stå nede i beskrivelsesboksen, så det er bare super duper duper. Og jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I gad at se med. I må meget gerne like og abonnere og kommentere. I kan abonnere på mig lige her på Smilla, lige ved Smillas ansigt. Og så kan I simpelthen se en video lige her på Milles ansigt. Og så er jeg jo i midten. Gå ind og abonnere på min kanal! Og gå ind og abonnere på Milles kanal, og gå ind og følg deres Instagram, så I kommer selvfølgelig til at stå nede på i beskrivelsesboksen. Vi ses egentlig bare i min næste video. Hej hej! Hej, hej.